til søsten, mand. Jeg var den eneste, som klarte at komme med hende. Men de så ikke mig. Nå sætter jeg uskyldige mennesker i livsfare. Vi har egentlig ventet på dig. Jeg har indsett at dette ikke handler om mig længere. Du ved, hvem det er? Jan Paulsrud. Men om noget, som er mye større.